Det er den 6. december, og jeg læner mig sådan lidt ind i min sofa og puderne og fornemmelsen af, at den her juletid er jo en, som rigtig gerne skulle gøre os alle sammen noget godt. Så jeg foreslår i dag, at simpelthen være taknemmelig. Den der ro indeni, og den her følelse af at være i sit hjerte, og varme sig, og kramme sig, og være med sig selv, og sine sofapuder. Altså, det her med at zoome ind, og så ligesom give sig selv det, om det er roen, eller om det er kærligheden, accepten, respekten, anerkendelsen, sjov, humor, frihed. Faktisk er det meningen, at man kan give sig selv alle de der følelser og opfylde sig selv følelsesmæssigt. Og det er jo nemlig så sindssygt smart, fordi så ender det jo med, at livet spejler det. Jeg synes, det er magisk, hvis man først går ind i det, så sker der altså ting og sager, når man begynder at starte med at have det godt. Og så bagefter kan høste frugten af at have besluttet sig for at have det godt, fordi så er det ligesom, at heldet følger en. Sjovt nok. Så oneness, det betyder jo at forstå med hele sig selv, med hele sit hjerte, med hele sin sjæl og hele sin bevidsthed og sin krop, at vi er alle sammen på det samme tidspunkt, det samme sted her på den her planet. Om vi er enige med hinanden eller ej, så er der et eller andet sted, hvor vi har en forbundethed og et fælles tråd. Og så snart vi begynder at føle den her adskilthed og dem og os og diskussioner og de her, så kommer der en masse, kan man sige, på den positive side, udvikling. Man bliver udviklet. Man bliver konfronteret med følelser, som man skal tage stilling til. Og jeg siger, i dag er det tid til at få ro på. Kom ind i sit hjerte og kramme sig selv. Jeg kan godt lide at kramme mine puder. Det er det samme som at kramme mig selv. Det er følelsen, der tæller for mig.